Den første regel ved camping er, at man altid skal finde et godt sted til teltet. Okay, de der pløkker skal holde vores telt på plads. Kan du sætte dem i jorden? Jeg lader en hammer i din rygsæk. En god campist må være forberedt på lidt af hvert. Vi laver et bål i sikker afstand fra teltet. Kan du samle noget brænde sammen, hva' Peter? Godt gået, Peter. Okay, vent lidt. Peters brænde blev til et helt perfekt bål. Perfekt til at holde varmen ved, og perfekt til at riste skumfiduser over. Næste morgen kom Peter ud af teltet og var klar til hvad som helst. Lige bortset fra. Så skal vi hjem af, Peter. Nej, Peter. Men snart. Men snart blev det aldrig. Stakkels Peter. Jeg ved ikke, hvornår jeg kan tage her med på camping igen. Er du stor? Det er mange år siden, jeg har været på camping. Hey! Måske er det det hundsner, jeg skal næste gang, vi har fri. Camping! Og Peter må også gerne komme med. Åh, det ville være fantastisk. Peter, vil du gerne på camping med hundsen? Hvad? Uden strøm kan jeg ikke lukke loftlemmen. Nå, men jeg tror heller ikke, der kommer så meget vand ind. Ej! Jeg lå kalaschen være nede. Regnen har ødelagt navigationssystemet. Og det er for mørkt til, at vi kan finde hjem uden. Men vi kan heller ikke blive her i den drivvåde campingvogn. Det virkede helt håbløst. Peter tænkte på, hvad en erfaren campist ville gøre. Sikke et fint halvtag, Peter. Men alle vores soveposer er gennemblødte. Som en erfaren campist vidste Peter en ting, der ville kunne tørre dem. Ved hjælp af lighteren i Peters rygsæk kunne dørmanden få tændt et dejligt varmt bål. Men uden elektricitet kunne han ikke få åbnet dåsen. Så kom Peter i tanke om noget andet, som campister gør. De laver mad på pinde. Til slut fik de alle et godt måltid. Og en god nats søvn. Selv hunden.